Det der jo er med huden, det er, at jeg kan jo sagtens se på din hud, og jeg kan mærke på din hud. Men ved den her ultralydsscanner går vi ned i dybden af huden, så der ser man tilstanden inde bagved. Jeg hedder Anne, og jeg er her, fordi at jeg har akne og eksem. Jeg vil gerne lige høre dig om, hvordan du føler, din hud den har. Altså, nogle gange så føler jeg, at den er sådan helt lukket inde, at den ikke kan ånde. Andre gange kan den svie helt vildt, og altså, jeg synes, det er meget forskelligt. Jeg synes, det er bliver påvirket af vejret. Ja. Virkelig meget. Kan du se en forskel fra sommer til vinter? Altså, hvordan opfører din hud sig sommer kontra vinter? Altså, den har det godt om sommeren, når jeg kan komme med på stranden og få noget saltvand og noget sol. Og, ja. Nu tænker jeg på uren hud. Hvornår er det værst? Hvis jeg er stresset. Hvis du er stresset? Ja. Eller hvis jeg ikke er god til at fjerne makeup hver aften og rense den. Og hvis jeg ikke sørger for at gå i bad lige efter træning og sådan noget. Hvis jeg sådan render rundt med sved på huden længe, så det synes jeg også påvirker den helt vildt. Der er rigtig mange, der går rundt og har problemer med akne. Det akne gør for mange, det er, at det hæmmer dem i det psykosociale liv, fordi det er ret så stigmatiserende, hvis man har akne, specielt i ansigtet. Det opstår ned i talkirtlen, hvor al den tal, der skal op ud gennem hårfolliklen, det bliver blokeret. Det sammen med døde hudceller kan obstruere den her hårfollikel, så er det starten på sådan en betændelsestilstand, som giver akne. Altså, jeg synes, det hæmmer meget. Der er mange ting, hvor jeg sådan, lige skal tænke ekstra over, hvordan gør jeg lige det her, fordi at jeg har ikke lyst til at gå ud af døren, uden at prøve at dække min akne til. Og jeg føler, at jeg har en grim teenagehud, og jeg signalerer, at jeg har en usund livsstil eller et eller andet. Og det har jeg ikke. Det ser faktisk rigtig fornuftigt ud ved dig. Nå. Og det første, jeg kigger på dit scanningsbillede, det er din overhud. Kan du se den hvide streg, der ligger her? Ja. Det er en coating af alle de døde hudceller, der ligger og beskytter dig. Det er også den, der binder og låser, holder dit fugt i huden, så du ikke udtørrer i løbet af dagen. Så den her overhud er vigtig, at den er tyk og robust, og det er den ved dig. Så kigger jeg ned i de dybere lag, nede i bindevævet, nede i det her grønne område her. Det er der, hvor de elastikker ligger, der går ind og holder din hud fast og spændstig. Og jo flere af dem, jo bedre. Ja. Og der har du en flot kollagenstruktur nede i din hud. Du har også lidt tabt struktur hernede i dybden. Kan du se det? De små mørke områder hernede. Det kan være naturlig ældning, det kan være solskader. Men i dit tilfælde er det også lidt arvæv, hvor jeg kan se, at der er lidt ar for tidligere udbrud i ansigtet. Du var forbi vores hudlæge, og han sagde, at du døjede med eksem og akne på en og samme tid. Og det er en lidt problematisk tilstand at have, fordi eksem, det er jo tit, fordi der bliver huden ekstremt tør. Når man har akne, producerer huden meget fedtstof, og når man producerer meget fedtstof, og så samtidig med at have en tør hud, så kan fedtstoffet have svært ved at komme ud igennem huden. Og det er simpelthen derfor, at du indkapsler de her små talknopper, som du gør. Så vi skal finde en måde, hvor vi kan skabe balance i din hud igen. Og din hud er så fin, når vi går ind og scanner dig, så du har sindssygt godt udgangspunkt. Så det, jeg tænker først og fremmest, det er, at vi skal finde en rigtig god renserutine til dig, der er blid og mild. Det handler om at finde den metode, der passer ind i din livsstil. Så du vil godt have et produkt, der både kan fjerne din mascara, og så støv og snavs og makeup, og altså en, der kan det hele i et, alt i en. Ja, super. Gerne. Der har vi faktisk et produkt til dig. One Step Cleanser. Ja. Det er et alt i et produkt, og det er den nemme rens. Så det her produkt, der bruger man det på en vatrundel, og så fjerner det støv, snavs og makeup og så videre. Okay. Så skal vi have styr på produktionen af fedtstof, og det gør vi med en creme, der hedder Super 3 Booster, og det er en natcreme. Det er en aktiv A-vitamin estercreme. Super 3 går ind og normaliserer din tal- og fedtproduktion. Det er et forstadie til A-vitamin, og det arbejder nede i læderhuden. Og det gør simpelthen, at du undgår mange af de bivirkninger, der normalt er ved A-vitaminen. A-vitaminet er også med til at genopbygge og reparere arvæv for akne. Ja. Så vi kan faktisk gå ind og få reduceret din gamle ar, der ligger her i huden. Ja. Okay. Og så forhåbentlig holde den der talproduktion og de her indkapslinger, du har omkring dine øjne heroppe ved kinderne, for at holde det nede på et fornuftigt niveau. Ja. Det, der er med A-vitaminet, det er, at i starten skal huden tilvænnes. Så du bruger det hver anden nat i 14 dage, så huden langsomt kan vendes til A-vitaminet. Og efterfølgende må du bruge den fast hver nat. Creme Paradox, det er en creme, som giver utrolig meget fugt til huden. Den går ind og hjælper huden med at binde og låse og holde fugten inde. Grunden til, at jeg gerne vil have den på til din daglige pleje, det er også, fordi du døjer med lidt rødme her. Og vores Paradox dagcreme er rigtig god til at dæmpe rødme. Det, der jo er med dig, det er jo det der med eksemen, og den skal vi hele tiden have i baghovedet. Og derfor så skal vi have en creme ind over, der hedder Extra Dry Skin Fix. Det er den her går ind og gør. Den arbejder på tør hud,
og den kan bruges alle steder på krop og på ansigt, og den kan også bruges op omkring øjnene. Ja. Tit og oftest dem, der døjer med eksem, de får tit anbefalet de her fedtcremer, og for mange kan de være voldsomt irriterende at have på. Det er simpelthen bare en, der holder fugtniveauet i rigtig mange timer, og så går den ind og hjælper med at reparere din barriere. Den sidste ting, jeg skal fortælle dig om, det er vores kosttilskud Laforte. Og det er jo det her med at få skabt balance i den her hud, hvor det er to modsætninger, der mødes. Ja. Vi skal simpelthen have løftet dit fugtniveau i huden, så din hud ikke indkapsler alt det tal og fedtstof, og det gør vi med den her. Så forhåbentlig, når vi ser dig igen, så vil du kunne mærke en forbedring i huden, og jeg er sikker på, at vi også kan måle det i din hud. Jeg forventer at se en forandring, fordi det lyder det som om, at jeg kan forvente det. Jeg håber, at jeg får en pæn hud, og at jeg bliver helt cool med at lige smutte ned i Rema uden makeup eller noget. Være fuldstændig ligeglad. Synes du, det er nemt og overskueligt? Og... Ja, det synes jeg faktisk. Det er godt. Ja. Så det er til at have med at gøre? Fuldstændig, ja. Jamen, jeg glæder mig til at komme i gang. Jo, tak. Ja, jeg glæder mig til at se dig. Ja, i lige måde. Tak. Eksem er det desværre rigtig mange, der går rundt med i dagligdagen. Og det viser sig ved, at man på huden har rød hud, den er tør og kan skælde. Og nogle kan udvikle smerte, fordi man får revner i huden. Og den årsag så øges også risikoen for, at man udvikler infektion i huden. Al behandling af eksem, så skal man bruge fugtighedscremer. Og man vurderer alt efter, hvor det sidder hen, og hvor udbredt eksemet det er, hvilke typer fugtgivende cremer man skal bruge. Når man tænker på fugtgivende behandling, så er det så for at bygge hudbarrieren op igen og gøre den stærk, så den ikke revner og bliver tør. I tillæg så er det medicinsk behandling, og der vurderer man så igen alt efter hvor slemt der, hvor det sidder hen, med forskellige typer binyrbarkhormoncremer eller andre medicinske cremer, eller om der er behov for eksempel lysbehandling eller pillekur i det værste tilfælde. Hej. Hej. Og velkommen tilbage. Tak. Jeg er så spændt på at høre, hvordan det er gået med dig siden sidst. Ja, jamen, jeg synes, det er gået godt. Altså, det har været en positiv oplevelse. Har du kunnet mærke og se nogle forskelle i huden? Altså, jeg synes mest, jeg kan mærke forskellen. Altså, min hud er sådan rar at være i. Ja. Altså, og det er jo nok sådan mest i forhold til min eksem, at den føles ikke, som om den lige er et nummer for lille, min hud. Ja, det føler jeg overhovedet ikke mere. Nej, så du kan mærke en smidighed i huden? Ja, virkelig. Jeg synes også, det har hjulpet på min akne, men ikke, altså, jeg er ikke helt tilfreds endnu. Men jeg havde sådan lidt på fornemmelsen sidst, at det virkelig tyngede dig lidt, det her med din hud. Altså, du var meget ked af det. Hvordan er din fornemmelse for din hud nu? Det har fyldt meget for mig før, og har jo påvirket, hvordan jeg har været på, og sådan, måske gået sådan og gemt mig lidt, og sådan lige med håret, og sådan, hvor det er vildt rart ikke at skulle tænke på det mere, så kan jeg fokusere på nogle lidt mere sjove ting. Men nu vil jeg lige vise dig dine før- og efterbilleder her. Vi har dit førbillede, og det var egentlig et godt udgangspunkt. Altså, det så ikke slemt ud med din hud. Du havde jo en rigtig flot og robust overhud. Og så tager vi jo billedet i dag, og der kan du se, der er virkelig sket noget. Der er mange flere farver i det her billede. For det første, du havde jo en flot overhud til at starte med, og den er kun blevet endnu flottere. Den er endnu mere tyk og robust og modstandsdygtig, så den er lige som den skal være. Og det er en kæmpe fordel for din eksem. Men det, jeg kan se, det er, at der er kommet virkelig boost hernede i de dybere lag af huden. Du kan se de her hvide, gule, røde farver. Og det vil sige, at vi er ved at genopbygge dit kollagennetværk. Det bliver tættere og tættere. Der er ingen tvivl om, at din produktion af fedtstof er dæmpet. Og det er jo det, der har gjort, at vi har dæmpet din akne. Så det er jo bare at fortsætte den gode stil, og på et tidspunkt, så kommer du i mål. Og så er du der, hvor du skal være. Altså, jeg har været rigtig glad for produkterne. Også den der Extra Dry Skin Fix, den har også virkelig været god. Altså, jeg er ikke helt der, hvor jeg gerne vil være, men tæt på. Ja. Altså, det er også lige før, jeg kunne finde på at tage i skole uden makeup på. Jamen, det er jo et stort fremskridt. Det er det virkelig. Det er det. Ja, det er jo en proces med huden, og nogle gange tager det lidt længere tid. Men bare have tålmodighed, fordi det skal nok komme. Det er dejligt. Tak. Tak for det.